Det gør du pænt. Nej, du går ikke og bider, mor. Nej. Nej, gå pænt. Gå pænt, Elvis. Jeg gider ikke det der, når du går og bider mig. Er det du har i munden? Er det noget, du må have i munden, Elvis? Ja, der skal du spytte ud og holde vejr. Sådan. Sådan der.